Hej alle sammen. Velkommen til dagens vlog. Jeg står simpelthen herinde på mit værelse, som jeg lige får ryddet op. Og det er mega godt vejr for i dag. Så jeg tænker simpelthen bare, at vi skal udenfor. Jeg skal hjem til Hvidkær Dansk i dag og sove rent faktisk for første gang. Så det skal simpelthen bare lige prøve og se, hvordan det går. Og jeg håber på, at det kommer til at gå skide godt. Jeg sidder og snakker med min kæreste, og så Peter, Hvidkær Dansk derovre. Så det bliver mega fedt. Så ja. Skud til det gode vejr. Det er nok fordi jeg spiste op i går på tallerkenen. Jeg spiste så meget. Men ja. Folkens, så også sige tusind fordi I klikkede ind. Så må jeg ikke holde munden der. Og så må jeg bare have en fremhavende dag. Farvel. Men folkens, så tror simpelthen bare vi går ud og så ser på det gode vejr her. Det går så her. Det er mega nice her. Hvad laver du? Jeg skulle lige finde noget til far. Nå. Okay folkens, jeg håber som jeg også sagde, at det er mega godt vejr hjemme her. Og skriv i kommentaren, hvor I sidder og ser den her vlog hen, om det er på toilettet, er det i sofaen, i sengen, ved computeren eller sådan noget. Bare skriv løs, altså det er kun lige bedre, altså en kampagne, hvis man kan kalde det det. Men I behøver sikkert gøre det, hvis I ikke vil. Bare jeg liker videoen, så jeg ved, at I kan lide min daily vlog selvfølgelig. Så yes, det var bare lige det, folkens. Okay, folkens, nu skal jeg simpelthen ud til Hvidkær Dansk. Så vi ses bare over ved ham, og der kommer simpelthen også nogle clips i den her vlog her. Så men folkens, vi ses over ved Hvidkær Dansk. Okay, folkens, jeg er simpelthen hjemme ved Hvidkær Dansk nu. Vi er lige ude og gå en tur med hans hund. Det går vi fra 12 to timer siden eller sådan noget. Det er blevet mørkt udenfor, og vi sidder simpelthen bare og chillet. Gør vi ikke? Jo, vi sidder og chiller for vildt. Ja. Og hvis man sover sammen, så bliver det fucking hyggeligt. Og Jonas første aften. Ja. Pandekager. Med is. Hjemmelavet. Så det bliver nice. Så Peter han sidder og laver et eller andet med din computer. Ja, jeg sidder lige og kigger på min computer lidt. Ja. Så, men folkens. Det bliver en hyggelig aften med Hvidkær Dansk her. Så vi ses simpelthen bare i næste klip, folkens, derude. Hvad laver du? Det er federe. What the fuck? Og hvis jeg så lige... nej, det var ikke prakker bare den her gang, men det var noget lignende i hvert fald. Så har jeg så været så smidt ud. Så er jeg sådan her. Så er jeg ikke en GoPro, men Escape. Her er den nye. Ja. Hvis de har hørt om den. Det er en Garmin, og den er vandtæt. Og det er, den er også vandtæt. Men så skal du faktisk lige noget rundt om den først. Så det er nice nok i hvert fald. Hvad skal vi til nu, Peter? Vi skal tage at have noget mad. Ja. Der er alt muligt. Prøv at se her. Det her det er et almindeligt æg, og det her det er et æg ud fra Danmark. Prøv at se. Der er to æg i blommer i den her. Wow. Ja. Okay, folkens, nu står vi svind. Lige her, og vi skal tage noget, som sagt. Så tager vi tiden, efter vi har fået mad. Så ses. Okay folkens, så må jeg sige tusind tak fordi I kan møde på den daily vlog her. Så må jeg like for flere videoer, end jeg subscribe. Og så kan jeg slække videoen, men så husk at skrive kommentaren. Og for at lidt slækkerne, hvis jeg kan gå bedre i næste video. Hvis I vil se mere til Hvidkær Dansk, så der er et link i beskrivelsen til hans kanal. Og vender og tjekker ham ud. I kan også følge min main channel, hvis I også vil have mere information om mig. Og følg mig på Snapchat, Instagram, Twitter, Facebook og hele bunden står dernede. Officielt Instagram, der ligger også et par billeder ud, to hver dag eller sådan noget, sådan så jeg skal følge med i min hverdag. Kan vi ramme 3 likes på den video her, og så vil jeg simpelthen lave endnu en daily vlog. Vi er simpelthen til at gå i seng nu, og så ses vi bare til en ny dag i morgen, folkens. Så vi ses i morgen.